Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. I dag er vi lige trukket herop på værkstedet. Der er simpelthen så meget gang i butikken, så vi skulle finde ro. Så derfor er det i værkstedsomgivelser. Men det, jeg skal fortælle jer om, det er Singers Intelligent Steam Press. Puha, det er svært at sige. Damppresse på dansk. Og det er et nyt værktøj, vi kan bruge i systuen. Det er tænkt til at lave pressefolder og egentlig lave sådan en renseripresning af tøj. Men i vores kreative sygeværelse kan vi bruge den til rigtig mange ting. Den har en flade, som dækker 7 strygejerns felter. Den har et tryk, som er 24 gange højere end det, vi kan trykke med vores egen strygejern. Og det giver altså nogle fordele. Den er styret her med et lille display, hvor vi tænder på on-off. Og så har man muligheden for at sætte temperaturen. Og den er delt op i nylon, silke, uld, bomuld og hør. Og der vil temperaturgraderne stige op efter, alt efter hvad man skal stryge. Hvis vi for eksempel skal prøve at lave pressefolder i bukser, så sætter jeg den her på uld. Nu har jeg indstillet varmen til uld, og jeg vil gerne have damp på, når jeg skal lave min pressefolder. Så her er beholderen til at fylde vand i, og det skal være destilleret eller demineraliseret vand, man fylder på. Og det er simpelthen bare hele vandet direkte ned i beholderen. Der er ikke noget, der skal skrues af og løsnes eller åbnes for. Ned med vandet i beholderen her. Sådan her. Og nu fik jeg en melding om, at temperaturen er klar. Så sætter vi lige beholderen på plads. Sådan der. Og så folder jeg mine bukser med søm på søm, så jeg kan få nogle flotte pressefolder. Sådan her. Jeg skal lige vælge, om jeg vil have autodamp, eller jeg vil have manuel damp. Manuel damp styrer vi herfra. Og det kan jeg jo godt lide. Jeg kan godt lide selv at bestemme, så jeg vil gerne have manuel damp. Så nu er jeg klar til at lukke ned over her. Og dampen skyder jeg ud, når der er cirka 7 cm afstand. Så kommer dampen ud her, og så trykker jeg ned og venter de der 10 sekunder. Sådan her. Og så har vi altså nogle fuldstændig flotte, skarpe pressefolder. Det der med folder er fint at lave, men nogle gange vil man også gerne have dem væk. Når I syr og køber stof, så er stofferne dubleret. Og der kan altså nogle gange være en udfordring med den her fold, stoffet ligger i, at få den væk. Og det er super ærgerligt at få den ned midt foran på en bluse, med sådan en kant, der næsten ikke er til at stryge ud. Men det kan vi altså klare her på presseren her. Jeg sætter den lige op i temperatur. Den kommer lige op på bomuld. Og hvis det er sådan en rigtig genstridig fold, så kan jeg give ekstra væske her med forstøveren, der følger med. Sådan der. Og jeg skal lige have temperaturen helt op. Sådan. Så har den temperaturen til bomuld, og vi prøver nu at presse her. Og vi får altså nu en melding, 10 sekunder, og så har vi altså bare overhovedet ikke nogen fold. Så den tryk og den ensartede varme gør altså en kæmpe forskel af, hvad vi kan gøre med et almindeligt strygejern. Der følger også sådan en pressepude med, og den bruger man, hvis man skal presse noget, der har lidt udfordringer, hvor man ikke vil masse tingene flade. For eksempel her i en linding, hvor jeg har et læg. Så hvis jeg lægger min linding ind over her, over puden, så bliver det her læg ikke presset skarp. Og på den måde kan man presse på mere udsatte steder. Og der holder man sig ned, der kan man ikke slå håndtaget helt ned. Men på den måde får jeg glattet og kan køre rundt om min linding her.
Så en pressepude, der lige giver lidt løft, så ikke man får tingene presset helt flade. En anden god ting, presseren er god til, det er at stryge fliseline på. Jeg hader at stryge fliseline på. Men på YouTube kan du se en film om, hvorfor man stryger fliseline på i et helt stort stykke ad gangen, og så klipper bagefter. Så ind med dit stykke stof, som du måske skal klippe en manchet af. Læg fliselinen ovenpå. Denne her fliseline kan tåle 2 prikkers varme, så jeg har sat den på uld. Og så ned. Og nu får den altså et ensartet hårdt pres, som gør, at fliselinen kommer til at sidde helt perfekt hele vejen rundt og ud i kanterne. Og jeg får et bip, når der er gået de her 10 sekunder. Og så har jeg altså bare fliselinen presset på i et helt jævnt stykke, hvor jeg nu kan klippe ud efter mit mønster. Det er en dejlig god hjælp. En anden god mulighed at bruge dampressen til, det er at sætte strygemærker på. De her forskellige folie strygemærker, de bliver sat på med et super godt tryk. Så de skal ind i maskinen her. Og man placerer sit strygemærke. Sådan her. Og så lukker man ned, men maskinen vil efter 10 sekunder bip, så løfter man op og lukker ned igen, fordi langt de fleste folier skal have 20 sekunder. Så et godt tryk. Og efter de 20 sekunder skal man selvfølgelig så lade det afkøle, og så har man et rigtig flot resultat. Et strygemærke, der er jævnt strøget på. Hvis det havde været med strygejern, havde vi jo skulle gøre det i sektioner, og måske ikke fået givet det ensartet tid overalt. Så også en god mulighed at bruge damppressen. Udover strygemærker, kan du også sætte applikationer på, eller lapper, som vi kender det, til børnenes knæer for eksempel. Og de kan godt nogle gange være udfordrende også at sætte på med strygejern, fordi små spidse ting ofte kan løsne sig, fordi man simpelthen ikke kan give tryk nok. Hvis jeg skal sætte sådan en applikation på, så lægger jeg den på ned mod strygefladen. Altså med retten ned imod, for der kan være små effekter på mærket, som man ikke vil have op mod den varme flade. Så nedad, og så det, jeg skal have min applikation sat på ovenpå, så det er altså vrangsiden. Og igen, så får den 10 sekunder. Så gik der 10 sekunder. Og vi har nu en applikation, der sidder helt ensartet fast hele vejen rundt, også ud i spidserne her. Husk, du altid på bagsiden af dine applikationer kan se, hvor lang tid de skal stryges på, og hvordan man skal håndtere dem. Det kan jo være, at man kommer hjem med et lækkert stykke viskose i posen nede fra sin stofhandler, og så er det måske lidt krøllet. Her, når du lægger sådan et stykke krøllet stof ind, jamen så får vi igen en fuldstændig jævn og ensartet glatning af stoffet. Man skal selvfølgelig passe på, at man ikke laver en ny fold. Men på den måde her, og man kan som sagt også lige et lille, og så har vi altså fuldstændig helt glat og jævnt presset stof. Damppressen skal selvfølgelig vedligeholdes lidt, og man skal ligesom køre de der dampdyser igennem. Og det man gør, det er, at man lægger puden ind her, og så lægger man simpelthen et håndklæde over. Og så trykker vi ned. Vi skal faktisk have den op på fuld varme. Og så trykker vi 6 gange på dampen her. Og det er en måde at få renset dyserne på. En anden ting, man skal huske, for eksempel når man stryger fliseline på, så kan man faktisk bruge bagepapir, både på over- og underside, hvis det er, at man vil undgå at få limrester på sin damppresse. Der ligger sådan en lille sikkerhedsforanstaltning i, at hvis ikke man har brugt damppressen i 15 minutter, så går den ned og lukker ned for varmen. Displayet vil stadigvæk være tændt, men den står ikke og pulser derudad med varmen. Så Singers damppresse er altså en, du kan få super meget glæde af i dit sygeværelse. Der er simpelthen så mange forskellige funktioner, og tingene bliver bare meget lettere. Rigtig god fornøjelse.